Hej alle, og velkommen. Vi har valgt mig og Hauke at slå os sammen, fordi vi simpelthen laver så meget sammen og så videre. Så vi tænkte, vi kan lige så godt slå os sammen. Vi hygger os meget sammen, og vi er blevet spurgt om det, om vi ville. Så tænkte vi, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Det er jo altid mere underholdende, når man er to, så er nogen at snakke med. Og vi sidder med Hauke her på Skype. Hej, alle sammen. Ja, det er... jeg vil faktisk have vist jer... lidt om, hvad vi vil lave spil, men Fraps det fucker, så jeg kan kun filme på Skype samtidig. Nå, det gør vi med ikke. Vi kan jo snakke lidt om, hvad der kommer til at være. Der kommer jo nok helt klart Minecraft. Og Saints Row. Ja. Og der Hvad vil kommer komme der måske noget CSS random, altså hvor vi bare sidder og snakker om CSS. Nå, ja. Og måske noget Battlefield Heroes, det ved vi ikke helt endnu. Nå. Og ja. Og så noget livestream og sådan noget der selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig du. Så det er jo bare dejligt, det gør. Og vi søger intromaker og baggrund og avatar og alt det der til vores YouTube-kanal. Det gør vi virkelig fedt nu, at det gad at prøve at lave et. Og I må bruge alt musik fra Kiskes musik til mine introer. Kun til mine. Jeg har fået tilladelse nemlig. Så det var vores lille update, tror jeg. Ja. Ja, vi ses alle sammen. Hej.